Okay. Formålet med denne ELISA-test er at undersøge for graviditetshormoner i blodet. Ved en ELISA-test, der tager man urin eller blodet fra en person, som måske indeholder antigener fra HCG, som er et graviditetshormon. Det måske eksisterende antigen, det tager man og tilsætter ned i en brønd, hvorefter at man tager en mus, som der er gravid, og tilsætter antistofferne, og de vil så binde sig, hvis det er, at der er et HCG-molekyl. Herefter så hælder man væsken ud fra brønden, og hvis antistoffet og antigenet har bundet sig, så vil det blive i brønden, og hvis ikke, så vil det ryge med væsken ud. Bagefter så tilsætter man et sekundært antistof, som der er blevet dannet, ved at man har taget det primære antistof og sprøjtet det ind i en mus. Det vil så virke som et antigen for musen, og reagere og danne et antistof imod det første antistof. Og det er så det her sekundære antistof, som man tager og putter ned i vores prøve, som der så kan binde sig til det primære antistof. Og det sekundære har også fået et enzym på, som der kan reagere. I vores tilfælde er det et HRP-enzym. Herefter så skyller man så væsken ud, og som før, hvis det er, at det her sekundære antistof det har sat sig på, så vil det blive væsken, og hvis ikke, så vil det blive skyllet ud, altså de her antigener og antistoffer. Og herefter så tilsætter man så et stof, der katalyserer et enzym, og hvis det gør det, så vil det tilsætte en farve. Så hvis vores prøve den bliver farvet, så vil vi altså have en positiv prøve, og man vil så altså være gravid. Og hvis ikke, så den har en farve, så vil den være negativ, og man er så ikke gravid. Fordi at ligesom det her nye stof, det har ikke et enzym, eller nogle antigener og antistoffer til at sætte sig fast til at kunne katalysere. Så derfor så vil der ikke komme nogen farve, og prøven vil så være negativ. I vores krop, så er det B-cellerne, som laver antistoffer. Og normalt så vil de lave polyklonale antistoffer, og det er... når antistofferne de er forskellige fra hinanden. Og det er godt, hvis det er, at for eksempel, der kommer en bakterie ind i kroppen, og den har mange forskellige antigener, så er det altså godt, at vi har forskellige antistoffer, som kan sætte sig på, sådan så at infektionen den kan blive nedbrudt. Og derved er det også godt, at fordi vi har de her hukommelsesceller, så derfor vil de kunne huske de forskellige, når de forskellige antigener er kommet ind i kroppen, så vil de altså kunne huske, hvordan de antigener er, så vi hurtigt kan få nedbrudt den her infektion. Men i laboratoriet, der vil man ikke have polyklonale antistoffer, der vil man gerne have monoklonale antistoffer, fordi at man gerne vil undersøge et bestemt antistof, og ikke flere forskellige. Ved det her forsøg, så skal vi så have de monoklonale, sådan så vi laver de samme antistoffer. Og der benytter man så en mus, hvorfra man tager B-cellerne, som laver de her antistoffer, som man gerne vil have. Og man multiplicerer dem så, og så tager man så en cancercelle, og det gode ved cancerceller, det er, at de kan leve for evigt. Og de her to celler, B-cellen og cancercellen, den fusionerer man så, sådan så at de begge to har de samme egenskaber, altså at de begge to kan leve for evigt, og kan producere de antistoffer, som vi skal bruge. Hvad står det her? Jamen, det er bare... Ja. Okay, og så laver man så mange celler af den her samme celle, sådan så der kommer en cellekultur, og på den måde så producerer man så det samme antistoffer. Her har vi vores to brønde, hvor vi herude til venstre har antigenet for HCG, som vi har markeret med et plus, som er en positiv testprøve. Herover der har vi en anden testprøve, som ikke indeholder antigenet for HCG, som er markeret med minus. Heroppe har vi Emmas testprøve, og nedenunder har vi henholdsvis Kira og Sias testprøve. De her forskellige farvetuber, det er altså de tuber, som indeholder det, vi skal komme i vores brønde. Og i den første lille tube, der har vi den positive prøve, som altså viser, hvis man er gravid. Og i den blå, der har vi den negative prøve, som viser, hvis man ikke er gravid. De tre gule, det er så henholdsvis vores tre prøver, Emmas, Kias og Sias, hvor vi hver tilsætter det første primære antistof, herefter tilsætter vi det sekundære antistof, og til sidst så indsætter vi så enzymsubstratet, som så vil vise en farve, om vi er gravid eller ikke er gravid. Det vi skal i gang med nu, det er, at vi skal tage vores prøver og de positive og negative prøver ned i de her brønde. Og det gøres med sådan en målepipette, en avanceret en, og vi skal have 50 mikroliter. Og det gør man altså bare ved, at man trykker på den, og så tager man den ned i prøven, og så suger man op. Det vi skal gøre, det er, at vi tager den her spids på,
Og så starter vi med Kias prøve, så vi tager den. Jeg tager den ned her. Sådan der. Og det er jo som sagt, de måler 50 mikroliter. Så vi holder den ind, sætter den ned og suger op. Her er 50 mikroliter. Så tager vi den ned i Kias brønd her. Sådan. Og det skal altså gøres 3 gange. Så skifter vi spidsen ud, for ikke at blande væskerne sammen, eller prøverne sammen. Og har vi Emmas prøve her. Ja, pas nu på, at det ikke flyder. Trykker ned. Og så skifter vi spids igen, for nu skal vi tage den positive kontrol. Sådan. Hvor mange? Du ikke trykker jamen, jeg skal bare finde ud af, hvor mange milliliter der skal i. Det er også 50. Så skifter vi spids igen. Whoopsie, der kommer lige 2 spidser på. Og vi skal jo igen bruge 50 af den negative prøve. Skal vi have den negative? Nu skal vi så vente 5 minutter, så de her proteiner, de kan binde sig til plastikken. Så ja, der går lige 5 minutter. Tak. Nu skal vi hælde vores prøver ud på det her papir. Det gør vi bare ved at vende bunden på den. Og så skal vi så vaske med det her wash buffer. Og det gør man ved at fylde pipetten. Fylde pipetten og tage ned i brøndene. Og det er meget vigtigt, at man ikke rører brøndene, så vi ikke tager vores prøver med op. Så det er bare lige at fylde dem her. Step by step. Så skal vi så hælde det her wash buffer ud, og det gør vi på samme måde, som vi gjorde, da vi hældte prøverne ud. Så det gør vi bare ved at vende sådan der, og så sådan der. Det gør vi så 2 gange, så derfor så putter vi det her, hvad hedder det egentlig? Wash buffer i igen. Nu skal vi så tilsætte det primære antistof i alle brøndene. Og det er altså det antistof, der kommer fra musen, som er gravid, som altså indeholder det her HGC HGC-hormon. Og hvis vi tager det her i, så vil det jo altså binde sig til de antigener, hvis vi har antigener nede i brøndene. Og vi går altså ud fra, at det vil binde sig i hvert fald til plusjonerne, eller plus de positive brønde, og ikke til de negative. Og så kommer det jo selvfølgelig an på, om vi er gravide, om det binder sig til det her. Og det er 50, ikke? Det er det i hvert fald yes. Nu venter vi igen 5 minutter, så at det primære antistof kan binde sig til antigenet i vores prøver. I den her brønd, eller i de her bærer, har vi nu vores antistof og antigenet, som muligvis har bundet sig. Og hvis de har bundet sig sammen, så vil de blive i glasset, fordi antigenet har bundet sig til glasset, og antistoffet har bundet sig til antigenet. Og hvis ikke de har bundet sig, så vil de komme med væsken ud. Når vi skyller dem ud. Nu. Så hælder vi ud. Nu skal vi igen putte vores wash buffer i, og det gentager vi så 2 gange for hver af prøverne. Nu skal vi så have det sekundære antistof i, som også kommer fra musen, men på det her sekundære antistof, der er også et enzym på, ikke? Jo. Som er det her HBr-enzym. Og det er også 50 mikroliter, så der fylder vi også op her.
Nu venter vi igen 5 minutter, sådan, så at det sekundære antistof kan binde sig. Nu skal vi som før hælde de her ud, eller det her væske ud. Og hvis det her sekundære antistof så har bundet sig, så vil det så blive, og hvis ikke der var noget antigen til at starte med, vil det så ryge ud. Jo. Og det gør vi som sagt som før ved at hælde det ud, og så vasker vi med det her wash buffer, og det gør vi altså 3 gange den her gang. Det her sekundære antistof, som vi har kommet i, indeholdt jo det her, det er et enzym, der hedder HRP. Og det her HRP, det vil altså ændre enzymsubstratet, som vil gøre, at når vi tager enzymsubstratet i, så vil det skifte farve, hvis det er positivt. Og så skal vi jo ligesom forudse, hvad for nogen der vil være positiv, eller hvad for nogen der vil ændre farve, og vi vil så forudse, at plus i hvert fald vil ændre farve, og minus vil ikke ændre farve. Og så er det jo så afhængigt om, hvem af os, der er gravide, og hvis nogen af os er gravide, om det så også vil ændre farve. Nu skal vi have tilsat vores enzymsubstrat, hvor det jo er meget spændende, om der kommer en farveskift. Vi skal lige bruge den her. Og vi skal igen have 50 ml, ikke? Mikroliter. Liter. Mikroliter. Det er jo spændende. Efter at vi har tilsat vores enzymsubstrat til prøverne, så kan man se, at vores positive prøve har givet et blåt resultat, blå væske, som betyder, at den er gravid, eller prøven er, og at den negative ikke har fået nogen farve. Og her kan vi så se, at Kiras prøve har fået en blå farve, det vil sige, at Kira er gravid, og Emma ikke har fået nogen blå farve, det vil sige, at Emma er altså ikke gravid. Ja. Det har vist sig, at Kiras prøve har indeholdt enzymet HCG, og de proteiner, som ikke var HCG, de er så blevet skyllet ud med vores wash buffer. Og det var rimelig nødvendigt at skylle med wash buffer for hvert trin, sådan så at alle proteinerne kommer ud, og der kun er HCG tilbage og de rigtige antistoffer. Der er nogle enkelte fejlkilder, der kan fremkomme i det her forsøg, og det er altså, at hvis de her fejlkilder de er fremkommet i forsøget, så vil det altså give et negativt-positivt resultat. Og når man har et negativt-positivt resultat, så er det altså fordi, at man så er gravid, men så siger den altså, at man ikke er. Og det kan fremkomme af, at når vi har hældt for eksempel buffer, det her wash buffer i, så har vi brugt samme pipette. Og hvis vi lige kommer til at tage ned i en positiv, og så kommer til at tage ned i en negativ, så vil der altså komme nogle af de positive HCG-hormoner ned i det negative. Og derved vil det negative altså så blive positiv. Skal se her. Ja, og så når vi har skulle hælde det ud, så har vi gjort det med papiret. Og hvis vi har kommet til at gøre det for mange gange samme sted, så er vi altså også kommet til at tage nogle af de her forskellige hormoner, hvis det er for eksempel negativt, at komme til at tage det positive hormon HCG med. Og hvis ikke vi har washbuffet det ordentligt, hvad man siger, så vil der være, for eksempel vil der så være nogle, hvis nu vi siger, at i det negative, så vil der ikke de sekundære antistoffer, vil så måske ikke blive skyllet helt ud, og det vil betyde, at de stadig er i brøndene, og så når vi så indsætter det her, tilsætter enzymsubstratet, så vil det få en farve, selvom man ikke er blevet gravid. Og det er altså de her fejlkilder, der kan gøre, at man kan få et falsk positivt resultat. Vi kan altså konkludere ud fra vores forsøg, at det gik som det skulle, at vores positive prøver de fik et blåt udfald, det vil sige, at der er et indholdt HCG, og vores negative ikke blev blå, og at alle tre brønde de blev farvet, og ikke kun én. Ja. Sidste biologi